Vi skal lave en analyse af graven af Jens Blendstrup, og det går for os, at den er fantastisk på side 164, linje 23-24, hvor der står: alle holdt vejret, der gik 10 sekunder, der gik 20, der gik et halvt minut, hvor kisten den ryger ned og ned og ned og ned, og ikke sådan rigtig kan stoppe. Konflikten er familiens frustration over, sådan at kisten ikke vil ned, og at præsten han har en begivenhed, han skal nå, og at graverne de får de i hænderne. Der hvor man kan se det mystiske, det er for eksempel der hvor der står: de var de eneste som hørte det høje brag og den rullende torden af en kiste af billig krydsfiner på vej gennem jordens indre. Graverjørn rystede på hovedet. Godt det kunne være se det. Og ellers er der små eksempler, som for eksempel på side 161, linje 27, hvor der står: kan vi ikke ordne det bagefter, viskede den ene, hvor man sådan får at vide, at de rent faktisk er sådan klar over, hvad det er, der sker med kisten. Vi opfatter det som om, at kisten rører ned til djævlen, fordi at 666 er djævlens tal, og til sidst i historien, der siger de, at det kun er ved 6. gang, så vi synes, det hang meget godt sammen. Ellers så kan vi også se det som om, at det er familiens sorg, der ryger på afstand, jo længere ned den kommer, fordi det bliver gladere og gladere, jo længere kisten kommer ned i jorden. Familien er også ubevidst om, hvad det er, der sker med kisten, når den ryger ned i hullet. Og det ser vi også som en konflikt. Det, der sker, når kisten ryger ned i hullet, det er, at familien bliver meget, meget fortvivlet, og der opstår Ragnarok, og der bliver fyret racistiske jokes af. Alt i alt er familien meget mystisk og halvt deprimerende, men alligevel er det nemt at forstå handlingen. Det er dog symbolerne, der er svære at forstå.